ortogonale vektorer. Vi vil altså vise, at når vektor A står vinkelret på vektor B, at det er det samme som skalarproduktet af vektor A og vektor B er lige 0. Så vi antager, at vektor A står vinkelret på vektor B. For at komme videre, så tegner vi enhedscirklen og tegner en vinkel på 90 grader, da den skal være vinkelret. Næste skridt er at aflæse cosinus til vinklen 90. Og da man aflæser cosinus på x-aksen, så finder vi ud af, at cosinus til vinklen 90 er lige 0. For at komme videre, så tager vi formlen for at finde vinklen mellem to vektorer. Og da vi ved, at cosinus til vinklen 90 er lige 0, så kan vi altså sige, at cosinus til vinklen v skal være lige 0, hvis at vektor A skal være vinkelret på vektor B. Og da cosinus til vinklen v er det samme som skalarproduktet af vektor A og vektor B, divideret med længden af vektor A gange længden af vektor B, så må det altså også være lige 0. Og da nævneren altid skal være forskellig fra 0, så må det altså betyde, at tælleren er lige 0, hvis det skal give 0. Så altså så må skalarproduktet være lige 0, hvis A skal være vinkelret på vektor B.